Hej, jeg hedder Nikolaj. Jeg er zenlærer, og det er mig, der faciliterer tempeldage. Tempeldage er et 4-dages meditations- og stilhedsretreat efter zen-traditionen. Tempeldage er et fællesskab for alle, der har lyst til at fordybe sig i meditation. Vi mediterer mange timer om dagen og i flere dage. Tempeldage afholdes en gang om året, typisk i februar og på Samsø. Du er velkommen til at deltage. Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg har læst på et tidspunkt, at hvis man vil se sig selv i spejlet, så skal man stoppe op et øjeblik. Og det er sådan set det handler om. Det handler om at komme i kontakt med og opdage de myriader af tanker og sansninger og følelser, der hele tiden bevæger sig i vores system. Det handler om, det er i virkeligheden at øve os i at observere dem, frem for at hænge fast i dem, frem for at gå med dem. Så når vi går på retreat og bliver stille, så får vi mulighed for at studere sindets dynamik. Vi får mulighed for at observere os selv og se, hvor meget der egentlig foregår, eller opdage, hvor meget der egentlig foregår i vores sind. Og på magisk vis sker der det, at der så faktisk bliver mere stille. Så ved at trække os tilbage i stilhed, opnår vi, at der bliver mere stille i vores indre liv. Man kan sige, at man opnår det samme, som når man har daglig praksis, men det bliver forstærket og accelereret, så man på en måde kommer dybere og mere i kontakt med sig selv, end man gør med en daglig meditationspraksis. Det at meditere med andre er specielt vigtigt, når vi er på retreat. Fordi at være på retreat kræver en ekstra indsats. Det er simpelthen mere krævende at meditere i en længere periode. Og så er det rigtig rart at sidde sammen med andre, hvor vi ligesom holder rummet for hinanden. Vi holder ligesom som meditation. På en måde ligesom at gå i træningscenter. Det er nemmere at træne, når der er andre, der også træner, end hvis man går derhjemme og træner. Her har det har samme effekt. Når vi sidder sammen i meditationen, og det bliver hårdt, så er der altid nogle andre, vi lige sådan kan kigge på og blive inspireret af. Så det er en meget vigtig element i det at være sammen på et retreat. Jeg tror, at hvis vi sad alene, så ville vi meget hurtigt overbevise os selv om, at det her det var spildtid, og at det ville simpelthen stoppe. Ja, så er der et andet aspekt, det er, når vi er i en gruppe, så vil der altid være nogen, der på en eller anden måde irriterer os, eller nogen, der ligesom provokerer os på en eller anden måde. Og det må vi så sidde med og opdage, at det i virkeligheden ikke handler som om dem, men det i virkeligheden handler om os selv. Så det er en måde at komme i kontakt med vores egen sind også, og vores egen måde at se verden på. At vi ligesom får hjælp fra andre. Man kan sige både dem, som vi synes er vidunderlige, og dem, som vi synes er decideret irriterende at være sammen. Nej, man skal ikke sidde på gulvet og meditere. Man skal sidde opret og rank og i en stilling, hvor man er parat og vågen. Men det er ikke nødvendigvis, at man sidder på gulvet på en pude. I traditionerne gør man det, fordi det er den måde, man virkelig kan sikre, og når man skal sidde længe specielt, at man er vågen og frisk og sidder klar og parat, og alligevel afslappet, klar, parat og afslappet. Men det kan man også gøre på en stol, og hvis man gør det på en stol, er det vigtigt, at man ikke sætter sig tilbage og læner sig op af ryglænet og ligesom døser lidt hen. Det er vigtigt, at man sidder på samme måde, nemlig rank og parat og vågen og afslappet, også på en stol.